1, 2, 3, 4. Jeg har ført en politiklinje i opposition, der går ud på magtmisbrug, ulovlig pression. Jeg har kun én interesse. Dem, der tjener mere generation for generation, bare bliver rigere og rigere. Jamen altså, hvad jeg har brugt af penge på tøj. Det er strafbart. Danskerne ved godt, at det ikke er langtidsholdbart. Jeg har credit card. Jeg bilder mig ind. Journalister falder mig i ryggen og skulle forholde sig til alle mulige spørgsmål om politikken. Det er en dum sag. De er fyldt 50 år lige de dage. Lave en pattegris. Og ikke tager nøglerne tilbage. Jeg synes, jeg har et ansvar for, at vi blev et fattigere land. Alt er jo min skyld. Der er ingen grund til, at jeg er formand. Danmark er mit. Danmark tilhører dig. Få kan svigte så mange, så meget som mig. Danmark er mit. Danmark tilhører dig. Få kan svigte så mange, så meget som mig. Og derfor føler jeg trang til at sige, jeg elsker pengene. Det svageste betyder ingenting. Men nu synes jeg, at vi kører i ring. Tak skal I have.